Og action. Godmorgen. Og velkommen til Morgo TV. Jeg er John, en gammel tosset YouTuber. Og det er simpelthen blevet lønningsdag i dag. Det er så tirsdag den 30. april. Klokken er lige ved at være 9. Så jeg har lige slået mit vækord til igen. For sjov, men jeg har været vågen lidt over 8, og jeg har været op og været på min netbank. Min pension er kommet, og jeg har overført 3.500 til mit opsparingskonto. Jeg har 15.000, men jeg har lavet en dum fejl. Jeg har simpelthen jeg betalte kviklån ud i går, og så har jeg simpelthen glemt at slette, jeg tænkte mig at betale 1.000 kroner ind. Det er simpelthen slet på netbank, så jeg simpelthen kom til at betale 1.000 kroner for meget. Men det har jeg ringet, og de penge skulle være retur i løbet af dagen her. Og det har jeg, de er ærlige med det firma, så jeg ved, at de sendte mig jo 500 kroner, jeg havde betalt for meget en anden gang. Yes, nu er klokken 9. Så skal vi op, men mit ur er jo 1 minut foran, som vi kan se her. Yes, så klokken 9, så kan jeg godt komme op, og dagen er startet. Det har virket meget godt, det med at sætte mit vækord. Jeg har enkelte gange, jeg har glemt det at sætte mit vækord, men der har nogle gange, har jeg vågnet før det. Men jeg skal simpelthen op klokken 9, for det går altså ikke. Altså lige pludselig, så kommer jeg op klokken 10, og så 11, og så rykker min, til sidst sover jeg til klokken 3, 4, 5 om natten. Gør det ikke. Jeg sover allerede helt vildt sent. I nat sover jeg efter klokken 2 i nat. Jeg så en spændende på DRK, det hedder De Frelste. Det var noget om missionærer i Sudan, lutherske missionærer. Det var faktisk meget godt. Yes, det var sådan nogle gamle sort-hvide klip. Og der var sådan noget med noget trommedans af de vilde afrikanere i bas-skørter. Det lød faktisk som sådan noget teknomusik. Ja, det er sådan noget afrikansk trommedansmusik, 100 år gammel, hvor de hopper rundt i, i sådan nogle bladskørter, bas-skørter. Det lød faktisk lidt som sådan noget teknomusik, så jeg tænkte på, om man kunne sample sådan nogle afrikanske trommerytmer til sådan noget. Yes, teknoagtig elektronisk musik. Så, men nu, det er ikke lige noget, jeg kan finde ud af det. Men det var lød faktisk meget moderne rytmer. Af sådan nogle stamme og trommedans rytmer. Yes, men så kommer jeg ikke rigtig til at ske. Jeg har overført 300 kroner til min husholdningskonto. Bare lige for at have et eller andet at købe. Jeg har lavet den fejl med 1.000 kroner, jeg har overført for meget, så jeg kan lige se en gang i eftermiddag. Jeg har altså 15.000 nu på min opsparing, fordi jeg havde 1.500 i overskud på min konto. Det var fordi, jeg lånte jo 5.000 i søndags, har jeg forklaret i går, og det kom i går. Jeg har taget et lille ekstra lån på 5.000 med 4 gange 1.500 kroner, og der betalte jeg jo kviklån i går på 3.300. Yes, og så har jeg også betalt det første afdrag, som skulle falde 27. maj, har jeg betalt på 1.500. Men at der var stadig 1.500 i overskud, så men så meget skal jeg jo ikke købe mad for nu. Jeg regner med at købe for 300-400 kroner. Mere mad, ja, så jeg simpelthen blev ved og ved, hvad jeg handlede, så jeg tænkte på, at jeg skal nok have 2 mere sovs, det vil jeg blive glad for. 2 mere brun sovs. Og jeg tror, jeg skal have en ekstra toiletpapir. Jeg skal lige have en 2-3 håndsæbe mere. Det ved jeg ikke, om jeg skal have mere opvaskemiddel, jeg har 3. Yes, jeg har 10 ketchup, jeg har 25 pas, jeg skal måske have 10 baguetter mere. Det burde jeg nok købe, og så skal jeg have
mere pålæg, noget mere spejpøls, noget mere rullepøls, et eller andet pålæg, som jeg kan putte i fryseren. Yes, jeg vil tage afsted til Netto, og bare lige for at komme ud. Og jeg har en t-shirt i 3X, der er lagt til side til mig til billige penge. Den skal jeg lige hente. Og sko på det. Jeg vil lige lave video lidt kort, så det ikke tager lang tid at uploade. Giv jer en god dag også, og godt.